Well, big nu. Hvem er det? Det er Martin. Dag, Martin. Vi har været meget kede af det. Ikke også, Kim? Må jeg kondolere? Ja, tak. Løft lige benet. Hvad er det? Jeg er en kurve. Det er udviklingen af Kristines pat over et år. Ser du en for dig lige nu? Ja. Kan du se? De starter på gajoter i december. Så blev de til vindruer. Og nu, i slutningen af april, er de oppe ved æbler næsten. Er det egentlig rigtigt, at jeg kysser? Hvem siger det? En lang jens sagde, at jeg havde kysset noget ved gyngerne. Det synes jeg nu ikke, vi gjorde. Hun kan nok godt lide dig. I kommer nok snart sammen. Så skal I jo knalde. Har du prøvet det? Altså, jeg har ude lidt op hos Pelle. Ved I? Ham der, der bor ovenpå fru Lindhardt. Hvordan? Du kunne komme med en dag. Det ved jeg ikke. Du siger det ikke til nogen. Vi er homofile, ligesom din onkel. Han er ikke homofil. Men han bor der sammen med en mand. Det har du selv sagt. Det er fordi, der er bolig nede i København. Skal han med til begravelsen? Ja, han skal være med til at bære kisten. Så spørger mig, om jeg ikke har ret. De ryger snart ud for kurven. Er du forelsket i hende? Du har jo første ret, fordi din mor er død. Så dreng benene nede, kom. Godt, skud op, kom. Godt, Martin, kom op i tempo, kom. Lad mig se noget frekvens. Kom i støvpæret dernede bagved, kom så. Se så, kom en gang. Kom, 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 kom. Kom så, drenge. Kjøp, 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 kjøp. Kom så, kom så, kom så, kom så, kom så. Det er godt, Martin, det er godt, Martin, det er godt. Det er godt, drenge. Godt, Martin. Hvad skal du? Hvad vil du? Kan vi ikke gøre det, vi gjorde? Bare lidt mere? Nu vel. Ikke her, Martin. Tænkte også på, at vi ikke kunne gøre det i aften.
Skulle du ikke hellere til at koncentrere dig om Christine Hjort? Vi kommer ikke sammen endnu. Så måske kunne vi to øve os først? Nej, men så bare sig til hende, du vandt i kapgang. Så kommer jeg lige pludselig sammen. Det virker. Og hvad betyder konfirmationen? Siger. Hvad siger vi ja til? Hold et. Til Gud. Og hvad siger vi nej til? Hold to. Til djævlen. Og hvordan gør vi så det? Hold et og hold to. Matrosbekendelsen. Ja, for matrosbekendelsen, der slår vi fire fluer med et smæk. Vi siger nej til djævlen, vi bekræfter vores tro på Gud, og vi følger de 10 bud og det dobbelte kærlighedsbud. Og hvad så det? Hvem er svaret? Ja, Lina? Du skal elske Herren din Gud af hele dit hjerte, dit sind og din styrke og din næste som dig selv. Ja. Og så kan I måske svare på, hvordan vi slipper af med alle vores synder. Vi beder Gud om tilgivelse. Ja, ja, Martin. Og det er derfor, at I ved jeres konfirmation bekræfter jeres tro på Gud. Ja. Og Gud bekræfter, at I hans børn skal bære alle synderne alene. Gud hjælper jer. Konfirmation. Christine kommer også. Så må du også komme til min. Jeg skal til Christines. Jeg gider ikke kapgang mere. Sådan at gå rundt på to ben og lige en idiot. Det er så bare ikke mig. Det ved jeg godt. Skal vi ikke gøre det der? Det kan jeg heller ikke mere. Men det er jo ikke noget. Jo. Det er noget for mig. Det er det også for mig. Det er en masse. Jeg er alene hjemme.